Tak for det, Alexander. Og fantastisk at komme til København, og så være kendt af så mange, som et lille fynsk, dog voksende, med et lille fynsk regional pengeinstitut. Jeg håber, I kender os for noget godt, men det kan vi jo så altid tage en snak om senere hen. Så Alexander, han ringede her for 2-3 måneder siden og sagde, at vi skal holde den her konference omkring rekruttering, og hvad er det egentlig, der tit går galt i rekruttering, og hvordan kan vi gøre rekrutteringen bedre? Det gør I jo bare fuldstændig fantastisk, så I kunne ikke tænke at komme over og holde et oplæg omkring det. Og når man sådan bliver klappet lidt på skulderen, så vokser man altid sådan lige 10 cm og tænker, jo, det er da det, vi gør. Og så bagefter, så kom sådan lidt og sige, hvad er det så egentlig, vi gør? Altså, hvad er det egentlig, vi gør anderledes? Og jeg ved ikke nødvendigvis, om vi måske gør noget anderledes. Jeg tror, vi følger måske egentlig mange af de samme procedurer, som mange andre gør, men det er nok mere de processer, som så er i det, de mennesker, som vi lægger ind i det. Selve vores menneskesyn i sparekassen. Så det, som jeg egentlig vil komme sådan lidt ind på, det er sådan det praktiske eksempel. Jamen, hvad er det så egentlig, vi gør i forhold til, når vi rekrutterer nye kolleger til os, med fokus på meget specifikt på arbejdsglæde, men også på relationer. Altså det meget hurtigt, som også Jo var inde på, at få vores nye kolleger integreret i organisationen. Og hvordan kommer vi så lige det ned til sådan en fang på 20 minutter, så stort et emne? Det gør vi sådan ved at tage fat i tre sådan overordnede ting. Employer branding, rekruttering og onboarding. Fantastisk globaliseret verden, vi så er i. Hvad skete der med ordene omdømme og velkomst? Det ved jeg ikke. Men lad det nu ligge. Så det er sådan ligesom det, jeg prøver at gå igennem, og give et indblik i, hvad er det så egentlig, vi gør. I forhold til employer branding, jamen så er det her jo et spørgsmål om, hvem er det egentlig, vi er som organisation? Hvem er det, vi gerne... hvordan er det, vi gerne vil... Hvad skal vi sige, vil sælge os selv, vil brande os selv. Vi har en klippefast tro på, at det fundament, vi hviler på, det er, at vi skal være en af Danmarks allerbedste arbejdspladser. Det er det, der er fundamentet for at drive vores forretning. Det er det, der skal være fundamentet for at have glade medarbejdere, glade kunder og tage et stort samfundsmæssigt ansvar også. Og så selvfølgelig tjene sig tilpas mange penge, så vi kan overleve som et selvstændigt og stadigvæk selvejende pengeinstitut. Og det lykkedes vi faktisk rigtig, rigtig godt med. Det er måske ikke så dansk at sige det, men jeg synes ikke, der er ikke nogen tvivl om, at Milfords Sparekasse er, hvor vi er lige nu. Vi er en succes. Det går rigtig, rigtig godt. På stort set alle parametre, jamen, der leverer vi. Vi leverer solide resultater. Vi har lige leveret her for en uge siden vores bedste resultat nogensinde med et overskud på lige knap 126 millioner. Vi har de, som Alexander sagde, de gladeste kunder. Vi har de gladeste medarbejdere. Vi har de næstgladeste medarbejdere i 2017. Vi satser på at tage steppet op igen nu her i 2018. Men det, der egentlig er fælles for det hele, det er, at vi arbejder meget, meget fokuseret med det her hele tiden. Vi arbejder på hele tiden at fastholde os oppe i den liga. Fordi det er det, vi tror på, der fungerer. Og det kan vi se, det gør. Så det er selvfølgelig meget den her... historiefortælling, men det er jo en historiefortælling, som skal være præget af autenticitet og troværdighed. Employer branding er jo sådan næsten blevet en disciplin i sig selv, og jeg tror, at det, man skal passe på med, det er, at det ikke bliver for kunstigt, at det ikke bliver noget som, nu gør vi sådan her, fordi det er der nogle teorier, der siger, at det virker. Det her det er et spørgsmål om at komme ud og få vist, hvem er det egentlig, vi er. Helt kogt ned, så kan man sige, at det her det er ikke noget, vi gør. Jamen, det er noget, vi er. Det er noget, vi lever. Det er værdier, vi udlever. Det er den måde, som vi gerne vil være på, og vi gerne vil anses på fra vores kunder og samarbejdspartnere, og selvfølgelig også medarbejdere. Jo var lidt inde på det. Ambassadørerne for det her, det er de 315 fantastiske mennesker, som er ansat i Middelfart Sparkasse. Det er dem, som har en fantastisk stolthed over at være ansat i Middelfart Sparekasse. Det er dem, som med rank ryg går ud
i deres bekendtskabskreds og i lokalsamfundet, og meget, meget stolt fortæller, at det er Middelfart Sparekasse, jeg arbejder i. Og det er simpelthen Danmarks bedste arbejdsplads. Det er en fantastisk arbejdsplads. Vi er fantastiske til kunder. Så medarbejderne er de suverænt vigtigste ambassadører i forhold til det. Og det, der er hele essensen, det er jo, jamen, hvordan er det så, vi egentlig behandler vores medarbejdere. Arbejdsglæde, som sagt, det er fundamentet for alt, hvad vi gør. Men også hele balancen i forhold til, hvordan får vores medarbejdere den her berømte work-life-balance til at gå op. Vi strækker os rigtig, rigtig langt i forhold til, at medarbejderne kan få lov til at få passet deres livsmønstre ind i deres arbejdsdag. Det kan være, at der er nogen, der i en periode har behov for noget deltid. Det kan være, at der er nogen, der har behov for at arbejde på andre tidspunkter. Så hele det her, det får man selvfølgelig arbejdet ind. For at sørge for, at alle vores medarbejdere, uanset hvem det er, har muligheden for at komme rundt i alle afdelinger, møder hinanden til forskellige arrangementer, for at skabe nogle relationer på kryds og tværs, så man ikke kun sidder sin egen lille afdeling i Esbjerg, Aarhus, eller hvor det nu måtte være, men at man rent faktisk fornemmer og føler, at man er en del af et større hele, nemlig Middelfart Sparekasse. Så det er jo sådan set fundamentet for at gå i gang med rekrutteringen. Det er jo, at vi har nogle kandidater, som har en kendskab til os, og som gerne vil arbejde for os, eller potentielle kandidater, som gerne vil arbejde for os. Vi arbejder ud fra det, der hedder rekruttering med balance. Det vil sige, at det er en respekt både for fagligheden og for personligheden. Vi følger egentlig, tror jeg, sådan meget det også, som jeg sagde fra start, standardproceduren. Jamen, enhver rekruttering starter sådan egentlig med, selvfølgelig med respekt for, at alt bliver planlagt i god tid, men at man ligesom identificerer, jamen på et eller andet tidspunkt her, der får vi et behov, uanset af hvilken årsag det så måtte være. Men så starter der sådan en proces, hvor afdelingen og HR går ind og finder ud af, jamen, hvad er det så egentlig, vi har behov for? Er det en medarbejder, som går på pension? Så går man så ind og ser, jamen, hvem er det så, vi skal erstatte den her medarbejder med? Hvad er det, den her medarbejder, som går på pension, har putt ind med i afdelingen, både sådan rent fagligt, men også rent socialt og i forhold til, til arbejdsglæde også? Hvad er det, som vi skal kigge efter hos en potentiel kandidat? Og så kører der en ganske almindelig procedure, tænker jeg, hvor vi har nogle jobopslag. Alle jobopslag bliver skrevet specifikt til den enkelte stilling. Vi har en fantastisk kommunikationschef, Bjarne, som er hamrende god til at få draget essensen ud af, at hvis det for eksempel er vores Kolding-afdeling, der søger en ny medarbejder, så får essensen af den afdeling draget ud. Hvad er det så lige præcis, vi søger det over til? Og vi holder samtaler. og det gør vi, fordi det har vi faktisk rigtig, rigtig god erfaring med. Vi holder til gengæld også typisk kun én samtalerunde. Vi inviterer typisk 2-3, nogle gange 4 kandidater ind. Det, der man så kan sige, der er nok af vores force her, det er jo, at vi har... typisk vil det jo være kundevendte medarbejdere, vi søger. Det vil sige, det er enten rådgiver eller kundemedarbejdere. Og der er jo sådan, så stor er finanssektoren heller ikke, altså der er jo sådan en fast skar, man egentlig rekrutterer ud fra, så man kan sige, vi ved egentlig godt, hvad det er, vi skal ud og have fat i. Og der er det egentlig vores oplevelse, at vi faktisk får et rigtig, rigtig godt udbytte af de samtaler. Samtalerne er sådan typisk berammet til et par timer. Nogle gange kan det gå op på 2,5-3 timer, alt afhængig af, hvad det lige er for en kandidat, vi har inde. Men det, der egentlig er det væsentlige, det er at få skabt en stemning, altså få det ned på jorden, få det gjort uformelt, få kandidaten til at føle sig hjemme, få vist, hvad er vi egentlig for en organisation. Igen, det her, det er ikke noget, vi gør. Vi skal vise, hvem det er, vi er som mennesker. Igen, som jo også sagde, det her, det er mennesker, som møder mennesker. Det skal vi altid huske. Men
Og så brug rigtig, rigtig meget humor. Du var også inde på det. Brug rigtig meget humor i samtalerne. Altså, det er jo ikke raketvidenskab at skal ansætte en ny medarbejder. Altså, det er et spørgsmål om, at 2-3 mennesker sidder omkring et bord og skal lære hinanden bedre at kende og finde ud af, kunne det her være et match i fremtiden? Svær er det sådan set ikke. Og jeg tror, at det, der er væsentligt, når man sidder og rekrutterer og skal lære andre at kende, det er også, at man i HR-rollen, eller i den rekrutterendes rolle, tør give noget af sig selv. Altså tør åbne op og vise, jamen, hvem er det, jeg egentlig er som person. Det er jo ikke kun arbejdsmennesker, vi ansætter, det skal vi huske. Det er jo det hele menneske, vi ansætter. Det er det hele menneske, vi skal kigge på. Hvad er det egentlig, den her kandidat, vi sidder overfor? Hvad er det, han eller hun er for en størrelse? Hvordan er det, han eller hun er formet? Og hvordan kan vedkommende passe ind i vores organisation? Og der er det vigtigt for den der tillid og fortrolighed, der skal skabes i det rum, som jo skal skabes forholdsvis hurtigt, at man tør at gå ind og give noget af sig selv. Tør at vise, jamen jeg er faktisk også bare et menneske af kød og blod. Jeg er ikke bare sådan en eller anden HR-stoneface, som sidder her og skal vurdere dig på en masse forskellige parametre. Work-life balancing, det kommer vi selvfølgelig også ind over. Det er vigtigt for os, igen, at det ikke bare er et rent arbejdsmenneske, vi ansætter. Det er vigtigt, at vi også får afdækket, jamen, hvad er det for fritidsinteresser? Hvad er det for andre ting, der fylder i kandidatens liv? Og det er igen ud fra devisen, at hvis det pludselig sådan er, er det arbejdsmæssigt, som kommer til at fylde alt for meget, kan man risikere jo at få en medarbejder, som simpelthen brænder sit krudt af alt for hurtigt og brænder ud. Så det er også noget, som vi går meget, meget ind på. Så går jeg lidt i klins med Jo igen. Fordi selvfølgelig er der nogle kompetencer, nogle faglige kompetencer, som skal dækkes af. Og det er klart, at hvis vi skal ansætte en compliance eller en hvidvaskansvarlig, så vil vi nok heller ikke ansætte en bager. Men så vil vi fra start af også sikre os, at kandidaten er uddannet jurist. Men når vi så når derfrem til, jamen så betyder personligheden rigtig, rigtig meget. Vi gør rigtig, rigtig meget ud af at fortælle, hvad er vi egentlig for en organisation? Hvad er det for nogle værdier, vi gerne vil have? Hvad er det, vi udlever i dagligdagen? Det skal selvfølgelig ikke forstås sådan, at fagligheden fuldstændig nedprioriteres. Men man kan sige, det er svært at ændre på en personlighed. Har du personlighed til at matche vores organisation, så skal vi nok få dig lært de sidste 10%, hvis du lige mangler det i forhold til det faglige. Det er langt, langt nemmere, end at skal ind og arbejde med personligheden. Så vil vi til enhver tid se på kompetencer frem for alder. Og når jeg siger kompetencer, så er det bredt ment. Det er såvel de sociale, de faglige, de menneskelige og relationelle kompetencer. Det vil altid være det, vi kigger på. Vi er en organisation med en forholdsvis høj gennemsnitsalder, sådan lige omkring 50 år. Men det, som vi kigger på, det er, at der er det match, som der skal være. Så er alderen egentlig sekundær for os. Selvfølgelig er der nogle ting, som også kigger på i forhold til, hvordan vil det her spænde af i forhold til den afdeling, man skal ind i. Men det er kompetencerne, og det, at man matcher organisationen, som er det væsentligste for os. Faktisk så havde vi for 4 år siden, tror jeg det er, der åbnede vi i vores Aarhus-afdeling, og Flemming som afdelingsdirektør deroppe var, tror jeg det var 61 eller 62 år på daværende tidspunkt. Der fik han lov til at åbne en Aarhus-afdeling, og Flemming var lige præcis det optimale og perfekte match på daværende tidspunkt, og har gjort vores Aarhus-afdeling fuldstændig fantastisk til i dag at være en afdeling, der sidder med, jeg tror det er 26-27 medarbejdere deroppe. Men han var lige præcis det perfekte match på daværende tidspunkt, og så skal du ikke diskvalificere manden, at han er 61 år. Kulturen har vi været lidt inde på. Arbejdsglæden gør vi også meget ud af, altså spørge ind til, hvad er det egentlig arbejdsglæde er for dig? Igen, det fylder rigtig meget i vores organisation. Det er troen på, at det er det her, der rykker os som organisation. Så hvis man kommer ind sådan og møder sådan en lille grå mus, hvor man sådan tænker, hold da fast, hvordan får vi dig med på det hold her? Så for afdækket, jamen, hvad er egentlig arbejdsglæde for dig? Hvad er en rigtig, rigtig god dag for dig? Hvad er det for opgaver, du skal sidde med, hvis du skal trives i det her job?
Og rent profilværktøjsmæssigt, det anvender vi selvfølgelig også, hvad anvender Gerodas værktøjer. Det er altid altid brugt som et, hvad skal man sige, et dialogisk værktøj. Det bliver ikke brugt sådan, at vi går ud og siger, jamen du ser sådan her ud. Vi har selvfølgelig i forhold til, når vi slår en ledestilling op, så tænker vi, jamen det kunne godt være en profil, der måske ser sådan og sådan ud. Men der er jo aldrig noget, der er sort-hvidt. Og vi vil kunne aldrig finde på at gå ind og sige til en, en kandidat, jamen du ser sådan og sådan her ud. Det vil altid være, hvad skal man sige, ud fra den anerkendende tilgang, og ud fra at se, jamen, hvad er det så egentlig, der er styrken i den her profil. Vi laver faktisk også sådan lidt assessment center-agtige ting, og det gør vi typisk med vores elever, trainees, når vi ansætter dem. Der samler vi typisk sådan en 5-6-7 stykker og laver en hel dag med dem. Og det, der egentlig også er det væsentlige her, det er også deres personlighed. Man kan sige, der er jo ikke så meget kompetencemæssigt der, når vi er nede i den. Det er først det, vi skal til at klæde dem på kompetencemæssigt. Så det er primært det personlige, og hvordan agerer de i den gruppe her, som jo også snakkede om. Jamen altså, hvem er det egentlig, der tager initiativet? Hvem er det, der viser en vilje til samarbejde, vilje til at, altså noget fremdrift? Og det har vi... Det har vi faktisk rigtig, rigtig gode erfaringer med. Vi får stort set altid meget, meget positive tilbagemeldinger på det. Det her, det er Victoria, som var med sidste år, og som er finanselev nu i vores afdeling i Kolding. Og af andre, som man kan sige er på de almindelige samtaler, jamen der er det heller ikke ualmindeligt, at vi, selvom at man har ringet ud og sagt, jamen det blev desværre ikke dig af den og den grund, at vi så et par dage efter, når den her skuffelse lige er røget ind, jamen så får en mail, at det her, det har faktisk været et fantastisk forløb. Tak for en super samtale. Tak fordi, at I har givet jer tiden, taget mig seriøst, vist mig den her tillid. Så det viser selvfølgelig også, at vi er på rette vej i forhold til de ting, vi gør. Så kommer vi frem til det vigtigste. Og vi starter onboardingen faktisk lige så snart, at vi bliver enige med kandidaten. Vi har faktisk eksempler på, at vi til en samtale har sagt, jamen vi starter her nu, og vi vil faktisk rigtig, rigtig gerne have dig, så du forlader ikke sparekassen, før at du har sat dit navn på den kontrakt her. Meget groft sagt. Men det er rigtigt. Det, der er vigtigt, det er jo, at det starter allerede der. En gang imellem, så kan der være nogle formelle ting, som sætter en stopper for, at vi faktisk ikke må gøre noget, før vi når hen til selve tiltrædelsesdagen. Der kan vi så ikke rigtig gøre det store. Men ellers så er det et spørgsmål om at komme ud og blive præsenteret i den pågældende afdeling. Vores afdelinger har rigtig, rigtig mange sociale arrangementer. Typisk, jamen mange gange, så ligger der også et socialt arrangement, inden man starter. Der kan jo godt gå op til 2-3-4 måneder, før man skal tiltræde. Så det er et spørgsmål om at komme ind i rummet med det samme, komme ind og blive en del af, af afdelingen, og blive få skabt nogle relationer allerede på forkant. Første arbejdsdag, den vil typisk foregå sådan, at man møder ind i den afdeling, man nu skal være. Så vil man blive mødt af typisk hvad afdelingen sætter sig ned, og så vil der være noget morgenbrød, der vil være lidt velkomstgaver, blomster osv. Og når det så er overstået, så vil lederen og den nye ansatte tage på en rundtur til så mange afdelinger, de nu kan nå. Nu vil det være så mange afdelinger, så de kan ikke helt nå alle afdelinger. Men tager rundt og besøger vores afdelinger, hilser på og igen får skabt nogle relationer. Det her, det er vores nye kollega. Det her, det er så fra, som jeg husker, Strib. Sandra, som startede i Strib. Og igen få hilse på rundt om i de forskellige afdelinger, få skabt nogle bånd, som gør, at vi ikke er fremmed for hinanden. Det er den ene effekt. Den anden effekt er så også, at man sætter ledere og nye medarbejdere i en bil i 6 timer samme dag. De er næsten nødt til at tvunget til at snakke sammen, så bliver det godt nok en lang dag. Så de får også skabt nogle fantastiske relationer der, for at lagt et rigtig, rigtig godt fundament for det fremtidige samarbejde. Så kører vi et introduktionsforløb. Som typisk var en uges tid, det vil sådan alt der lige afhængig af, hvordan ferie og så videre det falder, så vil det typisk starte på dag 2. Og det foregår på vores hovedsæde i Middelfart, hvor man bliver introduceret til stort set alle de mennesker, som sidder på hovedkontoret.
Det er HR, det er kredit, det er pension, IT, marketing, administration osv. osv. Og det går egentlig, man kan sige, det var cirka en uges tid. Når den uge er gået, så har dit hoved på størrelse med en badebold, så mange informationer har vi proppet i dem. Vi gør os ingen som helst intentioner om, at de kan huske bare halvdelen. Men de har fået sparekassens kultur og sparekassens DNA ind under huden. Og vigtigst af alt, de har fået skabt nogle relationer med de mennesker, som sidder på hovedkontoret. Og det betyder, at når de så pludselig sidder som nye medarbejdere og tænker, hvad er det nu lige at gøre her? Så er det alt andet lige nemmere at tage telefonen og ringe over til mig i HR, eller Ole i pension, eller et eller andet, fordi vi har hils på hinanden, vi har siddet og snakket sammen i Middelfart. Så det er en meget, meget vigtig del. Det er et program, som bliver tilpasset individuelt til hver enkelt medarbejder ud fra, hvad er det så et behov, de har. Der er nogen, som kommer, som slet ikke kender vores IT-system, som kommer fra andre pengeinstitutter. De har en lidt længere indlæring, og der kan man også nogle gange køre en længere periode på, hvor det så er det mere det IT-mæssige, vi selvfølgelig klæder dem på til. Ja. Ja, det gør der, og det kommer jeg til nu. Selve introduktions- eller introforløbet er selvfølgelig er ret omfattende, og det bruger vi meget tid på, men vi tror på, at den tid den er givet rigtig, rigtig godt ud. Det er en tid, som er investeret rigtig, rigtig godt, fordi, at, og det melder stort set samtlige nye kolleger tilbage, at jamen, det har været fuldstændig fantastisk, og mange siger, at de egentlig i går, så han gider og offrer så meget tid på os. Men det gør vi, fordi jamen, det der er vigtigt, det er, at I kommer ind i vores organisation, I får lært os vores organisation at kende, og I får den bedst mulige start på jeres nye job i Middelfart Sparekasse. Og ja, så tilknytter vi mentorer i 3, 4, 5, 6 måneder, alt afhængig af, hvor meget der nu er behov for. Men det er også for, at man sådan ligesom har en støtte i den her nye hverdag, man nu kommer ind i, man sådan kan læne sig lidt af, op af og få noget hjælp til. Vi gør det også, i det her tilfælde, der er det med Jesper, som faktisk har siddet i Middelfart, som så er kommet op og blevet erhvervsrådgiver i vores ordensafdeling. Der tilknytter vi også mentorer, fordi det er jo også et nyt job, han starter. Han kommer så ikke på introforløb, fordi han kender sparekassen ud af ind. Men med mentorskabet har han egentlig stadigvæk behov for. Man har en aktiv rolle. Man har en rolle i at sørge for, at den nye kollega bliver taget godt imod og hvad skal man sige bliver en fast del, en integreret del af afdelingen. Ja. Onboarding, det er selvfølgelig også det er primært i forhold til vores kundevendte medarbejdere, men det er jo også at brande vores nye medarbejdere. Når vi har nye privatrådgiver eller erhvervsrådgiver, som starter, så er det jo selvfølgelig også med forventning om, at de skal ud og have nogle nye kunder. Så allerede inden de starter, der bliver der sat et stort maskineri i gang, hvor vi i samarbejde med den nye afdeling og også med den nye kollega går ind og ser på, jamen, hvad kan vi egentlig gøre her for at brande dig bedst muligt, således at det hele er klar til at blive sat i søen rent markedsføringsmæssigt den dag, man starter. Så det er selvfølgelig også en vigtig del af det. Facebook og LinkedIn er vigtige platform for os. Vi har cirka 315 medarbejdere. Jeg tror, det er de cirka 280, som har aktive LinkedIn-profiler. Når vi lægger ting op, så er alle kolleger sindssygt gode til at dele, om det er jobopslag eller hvad det nu måtte være. Og det var faktisk også, man kan sige, det var en af det, som vi fik den prisen for årets digitale finansvirksomhed sidste år, det var vores arbejde på de sociale medier. Vi får rigtig, rigtig meget derigennem. Og så et lille eksempel på her til sidst, hvordan man også kan byde medarbejdere velkommen. Mette, hun startede som privatrådgiver ude i vores afdeling i Odense, for jeg tror, det er knap et par år siden. Og da der sådan var gået knap 3 måneder, så siger hun sådan lidt frisk, at nu skal I jo snart finde ud af, om I vil stemme mig hjem, eller så hænger I sgu på mig. Og
Man kan sige, som Thomas, der er afdelingsdirektør ude i Odense, han siger, vi gør ikke super meget for at lægge skjul på, at vi har humor. Så det er sådan en bemærkning, der ikke får lov til at hænge derude. Så den dag, hun har været der i 3 måneder, der mødte hun ind, og kunne ikke forstå, at alle var væk. Så var der sat, som I kan se, sådan små lys hele vejen op til deres store mødelokale. Og på døren var der lavet et stort Robinson-logo. Og da hun så træder ind ad døren, så sidder alle herrerne i kakifarvet safaritøj og tropehat. Og Thomas, afdelingsdirektøren, går hen og siger, hej Melle, velkommen til Ø-rådet. Vi skal beslutte, om du skal blive i Middelfarts Barkas eller ej. Så Mette blev forhørt, og enstemmigt blev det vedtaget, at hun selvfølgelig fik lov til at blive i Middelfarts Barkas. Men det er egentlig bare sådan et eksempel på, at vi skal passe på med, selvfølgelig det her, det er jo gak og løjer, men vi skal passe på med at gøre alting for stift. Vi skal passe på med at putte mennesker ind i nogle kasser og nogle rammer, som de ikke nødvendigvis passer ind i. Vi skal til enhver tid huske, det her, det er mennesker, vi har med at gøre. Mennesker, de skal ikke behandles ens. Og det der med, at vi går ud og siger, jamen fra HR's side, jamen nu er der gået 2 måneder og lidt over 2 måneder, nu skal I til at holde en opfølgningssamtale. Jamen hvis ikke der er behov for at holde sådan en samtale, det var der ikke i det her tilfælde, så er det her der er en fantastisk måde at gøre det på. Og hver eneste gang jeg tænker på den der, så skaber det arbejdsglæde for mig, det må jeg bare sige. Altså. Jeg fornemmer, at vi begynder at nærme os noget afslutning. Jeg ser et pausetegn. Det var ordene. Tusind tak skal I have. Fantastisk, Michael. Hurtigt spørgsmål. Ja. En ting er, at de kandidater, der får jobbet og kommer igennem onboarding, siger, ej, hvor er det fantastisk, I bruger så meget tid på os, vi føler os velkomne, vi kommer hurtigt ind i kulturen og i relationer for at bygge relationer. Hvad med de kandidater, der ikke får jobbet? Hvad siger de om processen? Man kan sige, den deler sig jo i 2 lejre. Der er dem, som bliver inviteret ind til et videre forløb, og så er der dem, som ikke kommer med i et videre forløb. Man kan sige, dem, som ikke kommer med i et videre forløb, og så er vi igen ud i sådan rent ressourcemæssigt spørgsmål, jamen de får en pæn mail. Tak, men nej tak, vi anerkender, at vi har fået en ansøgning, vi har valgt at gå videre med andre kandidater. Og sådan er at det. Man kan sige, oplevelsen er jo egentlig, at langt størstedelen føler, at det har været en rigtig, rigtig god oplevelse at være med i. Og det er jo det, som man kan sige, de er jo igen, hvis vi så vender tilbage til ambassadørerne, de er jo igen ambassadører, vi har gående rundt og siger, ja, det kan godt være, at jeg ikke fik det her job i Middelfarts Barkas, men jeg har fået en super god behandling i den proces, jeg nu har været igennem. Så det er jo også en fantastisk ambassadør, at have gående rundt. Ja. Mine damer og herrer, Michael!